Kun få minutter til kickoff her på Vejle Stadion. Kampen mellem Vejle og Lyngby. Godt fremmøde af Vejle-fansene, som er kommet for at ønske deres hold til lykke med, at de endnu i gang næste sæson skal spille i Superliga. Det bliver dog et farvel til træner Konstantin Galkær. Det bliver det også til udholdet Lyngby, som jo altså skal spille i Nordic Bet Ligaen til næste sæson. Om få øjeblikke er vi klar med første halvleg af kampen, og det er Kasper Højgaard og Morten Brun, som bliver jeres kommentatorer. Hæng på, vi er klar igen om lidt. Det er sidste spilrunde i 3F Superliga, og den her kamp imellem Vejle og Lyngby skal nok blive afviklet i nogenlunde ro og mag, fordi brikkerne er faldet på plads. Vejle har en sæson som minimum mere i Superligaen, mens Lyngby skal prøve i næstbedste række næste sæson at lave deres retur. Sådan så det nødvendigvis ikke ud, da vi gik i gang med det her slutspil. Der var der kun 4 point imellem de to hold, og Lyngby med pil op dengang troede på chancen og kom også nogenlunde i gang med kvalifikationsspillet, men 6 nederlag i træk er de oppe på nu, og det har altså cementeret Lyngby som en af de to nedrykker, rykker ned sammen med Horsens og bliver også pede ind på banen her, præcis ligesom Horsens nok også ville være blevet det. Horsens, der er jo lokal rival til Vejle, så en god sæson for Vejle, der både har sendt Horsens ned og overlevet selv, og derfor er de her fans også godt tilfredse, også med den underholdningsværdi, der har været i de hjemmekampe, de har spillet, siden at fansene er vendt tilbage på stadion. Og her, ja, der byder de også Vejleholdet flot velkommen. Et Vejlehold, der har nået sæsonmålet, og for første gang i over 20 år formået at overleve i Superligaen. Det har været op og ned, og nede i flere sæsoner end oppe. Og nu tager de altså i hvert fald 2 i træk i Superligaen, og det her, det er deres sidste Superliga-kamp i denne her sæson. Og så skal de her spillere se, om de kan gøre det til en festdag. Et Vejlehold, som også prøver lidt nyt i dag. Fofana, som har fået en enkelt Superliga-kamp i sæsonen, går ind på midtbanen ved siden af Hetemi og Mukolli, en karantæneram midtbanen, hvor Ramadani og Isat Olahi er i karantæne. Og så er Fagir tilbage i startopstillingen for Vejle. Og det er jo ganske fint for Vejle at have med igen. Lad os bare høre fra assistenten Sandahl. Johan Sandahl, ikke så meget på spil i dag, men hvad vil I gerne have ud over de 3 point? Ja, men for os har det været en speciel dag, mange følelser. Vi har haft et fantastisk samarbejde her. Jeg selv arbejder sammen med Galkade, så det er en speciel dag. Det er en spelargrupp som har gjort noget stort, så at, jeg hoppas bare, at vi kan gå ud og gøre en fin kamp, som en symboliserer det hele. Tak. Tak. Teknisk chef Jakob Kryer aftræder efter sæsonen her og får blomster, og jeg tror, der er en lokal blomsterhandler i Vejle, der har øget omsætningen ganske betragteligt. Jeg talte 16 buketter dernede, og det er både spillere og ledere, der skal have blomster. Og i første omgang altså Jakob Kryer, så tror jeg, Galka bliver den næste, og også meget af hans trænerteam og mange af de udlejede spillere skal have blomster. Men i hvert fald stor applaus til Jakob Kryer, der også var afleveret Vejle et godt sted. Det gør det helt bestemt. Altså både Jakob Kryer og Konstantin Galka har der stor ære af, at vi nu står i en situation, hvor her har vi Konstantin Galka, den romanske træner, hvor man kan konstatere, at Vejle for første gang i, jeg tror det er 20 sæsoner, lykkes med at overleve i Superligaen. Og han har altså også vist sig som en populær mand. Galka også, har vi kunnet se, ledet sig flittigt ind i kampene, også efter overlevelsen var sikret. 2 oprykninger. Eller en oprykning kan vi vel kun give ham, og så en nedrykning, og så en overlevelse. Det er det, der er facit for Konstantin Galkær, der her bliver hyldet af hjemmepublikummet i Vejle. Som lyder at være med på første klasse. Der er Lyngby ikke længere, men lad os da bare se, hvem Lyngby stiller med i dag, mens blomsteruddelingen fortsætter i baggrunden. Frederik Skram i målet, det kan godt være, at han er fremtidens Lyngby-målmand. Det kan også være, at Tellufsen er fremtidens mand på den defensive midtbane. Vi har i hvert fald prøvet som sekser der. Interessant, hvordan han skal gøre det der. Og også interessant at se, hvor mange af de her spillere, der er med i første division i næste sæson. Det lader til, at Kai Falk er der, for han har i hvert fald budt ind på projektet og glæder sig til at føre Lyngby videre af den vej. Og vi prøver at sende den ned til Kai Falk nu her. Og han skal bare lige derhen, har travlt med at klappe af spillere, der får blomster. Nu er han der, tror jeg. Kai Falk,
Det bliver et farvel til Lyngby Superligaen i den her omgang. Hvad vil du gerne se for dine drenge i den sidste kamp her i den her sæson? Jeg vil se noget, der peger fremad. Jeg vil se den måde, vi gerne vil spille på. Altså, jeg vil se noget hjerte. Jeg vil se noget vindervilje, noget kant. Som sagt, når vi ser holdet i dag, så skal vi kunne se, hvad der venter os i næste sæson. Tak. Ja, Skram, der får lov at spille sin anden Superliga-kamp i den her sæson, efter det er blevet officielt, at Thomas Mikkelsen ikke får forlænget sin kontrakt, så kan han træde mere frem i rampelyset, Frederik Skram. Den her kamp var sat til at gå i gang for 1 minut siden, men vi har et stort program med blomsterne, og vi skal have det hele med. Også gennem kikkerten Pierre Bengtsson, som lige nu går og ærger sig over ikke at være udtaget til det svenske landshold. Det kan være, der er en lille åbning. Og alligevel, hvis Augustinssons skade viser sig at være alvorlig. Ikitike får også blomster. Ja, det var jo en spiller, Ikitike, der lige pludselig begyndte at gøre rigtig god fyns, efter at han ikke var blevet benyttet i de første mange af forårets kampe. Så kom han ind og leverede afgørende scoring, og det gjorde Onuga også. Senest i Aalborg, der lavede han en både for Vejle og for AaB. Og så lavede han altså det her hat-trick mod Horsens, hvor Vejle gik fra 0-3 til 3-3. Og så Kovacic og de her lejespillere, deres kontrakter udløber. Det kan godt være, man kan finde på nye aftaler. Nogle af dem har i hvert fald vist sig at være brugbare for Vejle. Og se, hvor det bærer hen af. Ramadani skulle også have haft blomster i dag, men han er i karantæne og har fået lov at tage med det albanske landshold allerede nu. Så han kan forberede sig bedst muligt på de kamp, der venter for Albanien. Og så har Abner Mukolli rundet 100 kampe. Det skal vi da også lige have en buket for. Ja, man skulle være blomsterhandler. Han har i hvert fald penge lige i den her weekend. Ja, Mukolli er også en god profil på Vejles mandskab. Og jo altså en lokal dreng, til trods for det udenlandske efternavn. Har jo også albanske rødder, apropos Ilber Rabanani. Han lige præcis har også spillet ungdomslandskampe for Albanien. Så er det jo også sådan, at Vejle Boldklubs sponsor og Arbejdernes Landsbank har købt sangen Dø for Vejle, som Malebert har lavet, og sådan givet den til Vejle. Og Anne Lefebvre har tegnet det her. Hun er datter af Vejle-legende Ulrik Lefebvre. Det er altså en gave til Vejle Boldklub. Og så er vi også ved at have overstået en masse ting, som vi lige skulle have taget her på fatteriet. Kampens dommer, ja, det er Morten Krogh. Han var også dommer dengang Vejle spillede mod Hobro og rykke ud. Nu en mere rolig sidste spilledag. Han får hjælp ude i varvognen af blandt andre Peter Kærsgaard Andersen, årets dommer i Danmark, så må ikke han er i gode hænder. Og så er vi stille og roligt ved at nå dertil, hvor den her kamp kan blive sparket i gang. Og det er jo ikke en kamp, hvor at Lyngby eller Vejle som sådan kan ændre på facit i sæsonen. Men man kan ændre på den måde, man går ud af sæsonen på. I hvert fald især for Lyngby med de her mange nederlag i træk. Ja, jeg kan til fulde forstå, hvad Kai Falk sagde inden kampen. Jeg tror, han er voldsomt træt af, at Lyngby er kollapset, sådan som de er, altså med 6 nederlag i træk. Og det er bare ikke sådan, at man kan sige, nu kommer der en sommerpause, og så starter vi helt fra en frisk. Det gør man jo selvfølgelig, men hvis Lyngby skal trække sig tilbage fra den her sæson med 7 nederlag i træk, så giver det bare en rigtig, rigtig dårlig smag i munden. Og jeg synes også, jeg kunne høre Kai Falk som give udtryk for, at han ikke har været særlig godt tilfreds med det hele i de seneste par kampe. Så hvad sådan det sidste indtryk angår, så er der vel sådan set mest pres på Lyngby, selvom det er Vejle, der er på hjemmebane. Altså, publikum her i Vejle har været godt tilfreds med sæsonen. De vil godt kunne tilgive, hvis det skulle blive til et nederlag mod Lyngby. Et Lyngby-hold, som i de 6 nederlag har en målscore på 4-15, har så også tilladt utrolig mange mål imod, og det kom jo efter en periode, hvor de ellers var fremragende. En periode på 9 kampe med 5 sejre og 3 uafgjort, bare et enkelt nederlag, og hvor mange hold, Vejle inklusiv, virkelig begyndte at frygte, at Lyngby Horsens, som i efteråret var dømt som sikre nedrykker, at Lyngby lige pludselig kunne lave det mirakuløse comeback. Der er vi ikke, så nu har vi en kamp, hvor der godt kan blive spillet til.
Fofana, som altså får en start for Vejle afsted med Lukas Jensen. Han udfordrer Kasper Jørgensen. Lukas Jensen på tværs med den, og også på tværs af hele feltet. Dejlig aktion af Lukas Jensen. Det er jo bare den direkte vej ned mod baglinjen. Dårligt af Hebo. Mathias Hebo blev solgt i sin tid fra Lyngby til Vejle. Da Lyngby var rykket ned, og Vejle var oppe, og rykket så ned med Vejle, uden at have særlig store aktier i det, fordi ham og Galka, de kom aldrig på bølgelængde. Altså endte Hebo rent faktisk med at blive lejet ud til Silkeborg, som man så rykket ned med. Så der hviler en nedrykningsskygge over Mathias Hebo, som i øvrigt er en af de Lyngby-spillere, der kan være i høj grad kan være sin indsats bekendt. De var også glade for ham i Silkeborg, men det var de ikke i Vejle. Så han aldrig fået feste. Og han nåede vel også væk fra Silkeborg, inden nedrykningen var en realitet. Gjorde han ikke det? Eller husker jeg forkert? Det tror jeg altså, det gør. Det er okay. Det får vi tjekket op på. Du har før fanget mig i fodfejl. Jeg kan mest huske, at han scorede et mål mod en flot mål mod AGF i en kamp som Silkeborg. Han 4-3 for øjnene af 22.500 tilskuere på stadion, hvor kapaciteten var noget lavere. Det er rigtigt. Det var en vanvittig kamp. Davidsen her, ja, der spiller. Han har også overtaget anførerbindet, der han er oppe på masser af gange før på Vejle. Ja, Sousa har jo båret det. Ja, det har han, og det er jo sådan set en flot gestus til en spiller, som tidligere var noget af et problembarn i Vejle, men altså, må bare sige, har leveret et fantastisk modent indtryk i den her sæson. Altså, fodbold har det, kunne man jo godt se, at han er flere, han har altid kunne spille. Men han har i den her sæson jo ikke pådraget sig nogle af de her tossede røde kort, som han tidligere skæmmede hans tid i Vejle. God aflevering for Kanad. Så han sat i scene igen. Lukas Jensen får overlap på for Gundelund. Tager det med. Og Fakir er ved forreste stang, og det er en afslutning, reddet af Frederik Skram. Og en frisk tilbagelægning fra Tillumsen, som også ender ude i hjørnespark. Den skal han jo bare los. Langt væk. Men en godt Vejle-angreb. Ja, nu har Vejle troet Lyngbys mål to gange allerede i de første par minutter. Vejle, der tager kort hjørnespark, og Sousa, der løfter den. Vi har jo gode spillere i luften, Vejle. Lukas Jensen. Det bliver ind i feltet. God træk af Lukas Jensen på tværs med den. Og Lyngby i store problemer. Frederik Skram får ravet bolden til sig. Ja, Lyngby er der i voldsomme problemer. Det kan ikke være den her start, som Kai Falk kan ønske sig. Hebo vist decideret heldig inden for en mål. Kolinger, der går hårdt til Kostrup. Kolinger er heller ikke en kompromisernes mand. Og det mener du alligevel ikke? Nej, men han har gjort det godt. Han har gjort det fantastisk godt i Vejle. Lige fra det første øjeblik, han kom. Han har også spillet fuld tid på den kamp, han havde karantæne. Der kunne han af gode grunde ikke hjælpe til. Barming her må også være en spiller, som andre klubber kigger på. Og der tænker jeg, klubber i Superligaen. Udmærket er Tellusen kæmpe med bolden i fødderne på Hetemi. Så et forsøg på at finde Fakir. Lykkes. Sousa burde få den. Ser den for sent Fakir. Og sejt på Allan Sousa. Ja, lige præcis.
altså navnlig en scene, som jeg har inden for mit indre blik med Allan Sousa i sæsonen, er et helt fantastisk tilbageløb i en kamp mod AaB, som ender 1-1 her tidligere på foråret. En vigtig kamp for Vejle, et vigtigt point, hvor han simpelthen kommer hele vejen i bund og får lavet en takling, og sådan også giver udtryk for sin glæde, og publikum jubler jo med ham. Det var sådan den nye Allan Sousa. Her vil Christian Jakobsen godt have haft et frispark efter Kolen gik i ryggen på ham. Den går alligevel ikke. Det var alligevel for langt fra. Frisparket, det fik vi rimelig godt bevist, at det var i den grad til stede begået af Mathias Hebo. Godt lavet her af Hitemi. Spiller de godt, kan lige at se på de her kanter. Teknisk dygtig. Der er en ganske spinkel midtbane, Vejle stiller med. Rent fysisk med Okoli og Hitemi. Og så Fofana, hvor det sædvanligvis er Ylva Ramadani og Eta Dolahi. Mere velvoksne drenge. Lavet her et team, der har været skadet en del af foråret. Som også er en af Vejles egne drenge. Mokoli tager sparket med venstre. Den brækker den forkerte vej. Og Mokoli prøver at overbevise dommer Morten Krog om, at der er en faktisk af hjørnespark. Det er Vejle, der har forsøgt sig mest her i åbningen med to andre muligheder også. Frederik Skram og kompagni er sluppet med skrækken. Og lige igen. Sousa får et godt overlap fra Davidsen. Og Fekir står bagerst i feltet helt fri. Ja, og spørger, hvorfor den ikke kom derhen. Vejle Sousa igen på begge kanter. Og hvis man kender de her Kostrup og Warming på Lyngbys to kanter, så vil man også vide, at det er nogle spillere, der holder mere arbejde fremad med bolden for fødderne end tilbage i banen. Der skal de kigge den vej. Lykke spiller Vejle, de suser fremad. Haft flere gode åbninger allerede i de første 9 minutter. På Bernab sætter fart i spillet. Gunkelund, der skal op i tempo. En kast til Lyngby. Hebo med plads at løbe på, og også med muligheder længere ud i banen. Vælger at spille centralt. Hebo mister bolden. Mange Lyngby-spillere, der er væk nu. Ham der var ikke. Sjeppe, der har været blandt Lyngbys bedste i det her forår. Men også har set fejl, sniger sig ind i perioden med tabte kampe. Ja, det har jo simpelthen været billedet af Lyngbys kollektiv, og også individuelt Emil Kornvig har spillet helt fortryllende de første kampe i foråret, hvor det var ligesom om, at fik de bare simpelthen fat i noget rigtig, rigtig godt Lyngby, og der var en kæmpe tro på, at tingene kunne lade sig gøre. Spillede lige op med hvem som helst. De spillede 2-2 med FC København. De slog FC Midtjylland. Men så, lige pludselig, så jeg vil sige, de stoppede med at spille, men altså det,
Der var et nederlag på 0-1 hjemme mod Sønderjyske, som virkede til simpelthen at punktere Lyngby. På et tidspunkt, hvor de kunne være kommet meget tæt på Sønderjyske, fordi de fik aldrig rigtig fat Lyngby. Altså det blev hele tiden som det her med, at der lige var en 4-5 point op. Blandt andet, som du var inde på til Vejle, da kvalifikationsspillet startede. Og det fik Vejle jo holdt intakt ved at spille 0-0 i kamp 1 i Lyngby. Og Lyngby kom heller ikke afsted i den næste, hvor de førte mod OB, men i overtiden fik OB udlignet på frisparksmålet af Ivar Fossum. Fik de ikke den flyvende start, de skulle have haft. Oh, pas på. Så var det tidligt. Kolinger var det. Skulle han passe på Christian Jakobsen eller på Visbolden? Han kommer i hvert fald også til lige at slå en arm op i hovedet på Lyngby-spilleren. Ej, det var mere hans fodskifte, jeg tænkte på. Ja. Men man skal også passe på de andre. De ikke slår sig. Jamen, Lyngby vil da i høj grad begræde de her tre indbyrdes kampe, de har haft imod Vejle. Altså, jeg tror, at hvis du gik dem på klingen, ville de måske nok føle, at de skulle have haft 9 point i de tre kampe, i stedet for de to, som de endte med at få. Førte det 2 gange her på stadion, og endte med at tabe med 3-2. Jakobsen, en fri Varming. Kigger han efter, vinklen bliver spids, så Varming skal lige få vendt rundt. Tillupsen kommer med frem, tager afslutningen. Jørgensen kommer til Varming og kan lige udfordre gode turene på Varming. Er det bedre for Lyngby nu? Starter med folderobing fra Hivo og ender herovre. Spillerne kommer udefra, susende ind til svævebolden, Schempe der, og også Kovacic. Egeland kommer der, Davidsen, og får bolden, og Vejle ud af farzonen. Frispark for et par minutter siden. Frispark lige nu. Ja, kampen mangler rytme. Der er gået 8 frispark i kampen. Sådan mere end alle minut. Og så er det svært at få rytme. Fint bold for Tellefsen ud mod Kasper Jørgensen. Han er ikke naturlig i venstresiden. Måske heller ikke naturligt at udfordre. Nej, de får ikke spillet sig igennem her, Lundby. Nu kommer vi hurtigt over. Fofana får taklet sig ud af det. Og så må Kolli. Ja, men det er jo sådan nogle kvaliteter, som Rasmus Tellefsen skal vise i en kamp som den her, hvor han går ind og råber bolden fra Kolli. Det er en ny position for ham at ligge på den bagerste midtbane. Måske holder det i den næstbedste række. Det har ikke holdt i Superligaen. Han får det over til at øve sig. Minimum. Det her, det er en fri mulighed til Kolli. Og en stor redning af Frederik Skram. Han jubler også, som havde han scoret et mål, og det er jo også
en aktion, der kommer i samme kategori i forhold til værdien, fordi han forhindrer et mål. Bare lidt afstemning i Lyngbys forsvar. Jeg vil ikke sige, at det ikke er Tellufsens fejl som sådan, men nogle gange skal man jo altså som sekser godt langt ned og hjælpe sine kammerater. Det kommer han i hvert fald ikke her. Med Jørgens Bak til Vejle. Nej, men for Frederik Skram, så handler det da også om at få overbevist Lyngbys sportslige ledelse om, at de ikke behøver at hente en ny første målmand. Det er i hvert fald en god redning. Jeg kan godt lide, når målmænd de glæder sig. De scorer jo aldrig, så hvornår skulle de juble? Klus er ude og skrue ud. Kostrup har holdt med. Og modsat, han skal have fart på KNV. Og holdt i spil og har en håndfuld holdkammerater med sig op på Vejlesbane halvdel. KNV lider af på Hitimi. Udmærket af KNV, der også har sparket i sig. Prøver. Ja, den der har et godt stykke forbi. Han havde et fantastisk spark tidligere på året mod FC København, der tog træværket. Den der. Den er til Glemmeborg. Her er Jeppe, det kunne man se ville gå galt. Der er han faktisk heldig. Jeg er ikke sikker på, at man går lige laver noget ulovligt der. Han stod der jo, sådan set. Han vil da lave noget med armene også. Warming. Godt løb med bolden her. Warming tager afslutningen efter det korte hjørne. Og det er ikke helt tosset. Altså, der er det, jeg siger om Magnus Warming. Han er meget selvbevidst, men det er han jo også værd. Altså, det er jo det, der er hans kvaliteter. Den har jo han haft pligt. Det er allerbedst, det er det, der drible. Ja, lige nøjagtigt. Han kunne han jo sagtens have fået et frispark. Vælger så at gå efter sin egen mulighed. Nå, skal vi have en aktion for at være hit for gear, når nu er U21-landsholdets assistenttræner Steffen Højer er på stadion. Ja, der har ikke været meget i de første små 20 minutter. Han er udtaget for gear. Men han vil også gerne starte inde. Ja. Og det er om 7 dage, at kampen er mod Tyskland i kvartfinalen. Godt træk her af Hebo. Spiller dybt her af Hebo. Jakobsen kan ikke få Moser forbi. William og Davidsen. Jørgens Bak til Lyngby, som er bedre med i kampen end i åbningen. Der er gode ting for Hebo, helt sikkert. Og så også godt dækket af William og Davidsen, som er meget populær. Meget populær spiller i Vejle. Altså. Han har ikke ladet sig gå på af, at Vejle lejede Pierre Bengtsson, men har bare lojalt leveret varen, når det var hans tur. Er der været venstre baks nok i Vejle Amundsen? Også tidligere på sæsonen her, forlænget i Jørgens Bak. Gået det rundt og sparket hul i luften. Kan du huske Amundsens mål mod Lyngby? Ja. Et af sæsonens bedste. Ja, med højreben endda. Ja, oven i købet, ja. Det var til 3-2. Dengang træneren stadig hed Christian Nielsen i Lyngby. Hvad sker der her? Ja. Det må vi da ikke håbe med vilje, det der. Det må de jo vurdere ude hos Peter Kærsgaard Kompagni. Nej, det ser ikke ud som om det er en, der bliver kigget efter Morten Krogh og givet signal til at spille videre. Og der er også et andre kampe i gang samtidig. Vi ser, om Vejle forklider den her varming mod Svend Krone. Ja, det er halv clearing, halv afslutning, halv aflevering. Nu bliver det målspark til Vejle. Og vi kunne se, at OB var kommet foran mod Sønderjysk. Det er jo den kamp, hvor der stadig er noget at spille om i kvalifikationsspillet. Kan vi jo ikke fornække, selvom vi står her. Nej, der står der rigtig, rigtig meget på spil. En mulig Europacup-billet. Skal lige klare den i dag, og så venter AGF. Er det på fredag, og lige nu OB forbi Sønderjyske. OB, der skal vinde for at holde sig der. Det var fra Frederik Winther, der spiller sin afskedskamp for Lyngby.
et år siden, han blev solgt, Frederik Winther. Knap et år blev lejet tilbage fra Augsburg. Ja, det var nærmest en traumatisk sæson for Frederik Winther, må vi gå ud fra. Altså, ideen var jo, at han skulle være en absolut nøglespiller hos Lyngby, og det var derfor, at Augsburg lige ville lade ham modne et år mere i den danske Superliga, men han har nærmest ikke spillet. Nej, og det er jo ikke, fordi han har været skadet. Nej, han har bare været sat af, som det jo hedder. Ja, så lader han til med det her nærmest komiske selvmål i kamp mod Horsens, som jo også var den kamp, der besejlede Lyngbys skæbne. Samtidig med Vejle havde en forrygende eftermiddag her på banen, hvor de vandt 4-2 over Sønderjyske. Ja, vi må ønske Frederik Winther bedre held i tyske Augsburg. Han skal trænes hårdt til sommer, hvis han skal spille sig omkring Bundesliga-holdet. Det må vi nok også erkende på hans vegne. Rode omgang fodbold lige nu. Og Vejle måske kan få det bygget op nedefra med lidt mere kontrol. Jeg mærker jo tydeligt sympatien fra tribunerne. Der er stor tilfredshed i Vejle med, at opholdet i Superligaen bliver forlænget. De har også spillet nogle underholdende kampe med tilskuere. 3-0 over Horsens. 4-2 mod Sønderjyske. 2-2 med OB. Hvor der er blevet spillet frisk til. Og de har været dygtige offensivt. Her bliver Varming sendt afsted. Jeg kan lige nå at prikke den, troede jeg. Kovacic kom imellem. Kommer Kasper Jørgensen til og frispark til ham. Begået af Hetemi. Og det er nogen Vejle midtbane i dag. 20-årig Fofana, 21-årig Hetemi og 21-årig Mukolli. Ja, Mukolli er alligevel temmelig rutineret. Spiller sin første års kamp nummer 100. Det er rigtigt. Meget godt lavet af Varming. Detaljen før indlægget. Fordi indlægget er endt her hos Allan Tusa. Godt lavet af Hetemi. Så er der plads at løbe på for Fofana. Lukas Jensen med yderst. Der giver vi gerne have den. Gundelund skal løbe hurtigt for at vippe den der ind. Det er okay af Gundelund. En svær bold, som han alligevel får gjort brugbar. Han er egentlig uddannet som central midtbane, Thomas Gundelund, men har spillet en del kampe på højre bak. Og måske er det der fremtiden ligger, for jeg tror ikke, at Tobias Mølgaard bliver i Vejle. Han har været en helt stor positiv overraskelse hos Vejle i den her sæson. Tobias Mølgaard er færre været uden at skade i den seneste måneds tid. Og brudt foden her, Lukas Jensen. Flat på tværs, og så har vi scoringen! Op når Mukolli på rette sted, og der har været mange Vejle gennembrud i kampen. Det havde måske lige ligget stille i 10 minutter, så kom der et nyt her fra Lukas Jensen. Mukolli på rette sted, 1-0 til Vejle, og masser af klapsalver i Nørreskoven. Ja, der har været gode gennembrud over Vejles højre kant primært. Lukas Jensen allerede efter 15 sekunder, der var han på spil for første gang, og nu er han det så igen. Og så må Golli, der fejrer sin kamp nummer 100. Og Tjempe og Kumpany stiger ind i 7 minutter i træk. Og se Golli der. Han er ikke rigtig nogen, der bekymrer sig om. Der er heller ikke så mange, der bekymrer sig om Lukas Jensen, nej, tænker jeg. Prøver han at tage den med foden i stedet for at skræmme den. Det kan det være. Det er nemt at sige her, når man ser Kjær slå. Han afslutter nu. Nå nærmest der, hvor hans venstre fod var til at begynde med. Ja. Er det Chang, der er på besøg i dag? Ja,
det skulle være mit bedste bud. Det er i hvert fald ikke sådan, at Andrew Salot kunne se ud. Lyngby kan svare igen hurtigt her. Hebo. Krone. Han lige armene på Brunst. Det, der jo i virkeligheden lykkedes for Carl Falk, da han tog over som træner for Lyngby, det var jo at få tæt den her defensiv, som bare krakelerede gang efter gang. Men det er så lige pludselig ikke længere tilfældet, at den er tæt. Jeg synes, Vejle får meget let spil, og som du selv var inde på, så har de jo lukket masser af mål ind igen Vejle, eller røv Lyngby her i de senere kampe. Fik han alligevel med sig. Mokolli kommer helt ind i feltet her. Ja, straffespark er der ikke, men det er nogle lækre detaljer, Mokolli han laver undervejs. Ja, det kan da også godt være, der er en forseelse længere ude, men så tror jeg, det var før han kom ind i feltet. Og der... Ja, det er der helt sikkert. Vi kan spole så langt tilbage. Det der får han i hvert fald ikke straffespark på. Kunst kommer i problemer efter pres fra Varming, og så er der mulighed her. Der er mange berøringer på Kostrup. Så møder han det kroatiske bjerg. Hebo langt over mål. Ja, fair nok. Ja, det er Mathias Hebo starter på mål. Han skruer en del gange. Ikke alle har haft forhold til hans attitude. Ja. Spil noget over i dybden. Der er med gang, hvor han har været. Fint og frustreret på samme tid. Har ikke spillet nogen rolle i kampen, så videre. Jeg kan give. Men en OK sæson for en 17-årig, der har vist sig at være stærk nok til at slås med de store midstopper. Ja, han elsker det jo nærmest. Og lader sig ikke kule på nogen som helst måde. Heller ikke verbalt. Der er nogle fede dueller med Mathias Sanker Jørgensen i parken. Tidligere på året. Og så fik han jo også lov på 21 at starte den her kamp mod Franke. Det var også nogle spillere, der er daglig spiller på meget højt niveau. Hvor det alligevel lykkes det danske U21-landshold at vinde. Det går for langsomt på bunden i. Kommer til. Davidsen. Det tema med nummer 34, det er en type, der meget gerne vil have bolden, tilbyder sig konstant teknisk dygtig. Ja, han er klar ind. Han har blevet skåret et par gange i de andre kampe. OB kommer foran med Baskin Kadri.
Der har været mange mål i det her kvalifikationsspil. Og OB også på 2-0. Og de er godt på vej, nordjyderne, til at vinde kvalifikationsspillet i en kamp mod nummer 4 fra mesterskabsspillet. Som nu bliver AGF, uanset resultaterne senere i dag. AGF spiller mod Midtjylland i Herning. En kamp, det viser på Kanal 9 og også på Discovery Plus. Så vi må se, hvilke medaljer der er, der skal deles ud i Herning. Det kan blive guld, sølv og bronze for den sags skyld. Skidtbrøring af Fagir. Han har startet Lyngby kontraangreb. Kostrup Hebo. Varming skal lige få kontrol. Vi får en først der. Varming kan så også komme ind og afslutte. Varming! Så tager Kostrup den fra ham. Varming! Ja, godt forsøg. Ja, ja. Tøvende klap til alvor fra Kai Falk. Jamen altså, du, som modstander, du er nødt til at bekymre dig omkring Magnus Varme. Og som medspiller kan man måske nogle gange tænke, aflevere nu. Ja, det tror jeg også godt. Det tror jeg også nok, at det er nogle af hans holdkammerater tænker ind imellem. Ej, hvor har Emil Kornby spillet dårligt. Det er helt vildt, han var så god i starten af foråret. Jeg tænkte, hvor søren har de haft ham gemt væk henne. Og her er sådan et billede på den formkurve, som Lyngbys kollektiv har haft. Jeg kan også godt have den der fornemmelse, at de lader sig jo ikke slå ud i Lyngby af nedrykning. Det har de jo prøvet mange gange før, og klubbens størrelse er jo også til, at de ved, at de er i det lag af hold, der kan rykke ned. Nu virker det også bare lidt som om, at så vil de gerne i gang med den nye opgave. Altså, så vil de gerne i gang med første division. Det, og den udfordring, der ligger der, og det er på egen regning. Men det virker bare sådan i de udtalelser, der også er, at det her projekt, de gerne vil i gang med, den klub, de gerne vil skabe. Ja, det er måske meget forståeligt, altså eftersom nedrykningen har været en kendt skærm i nogle uger nu. Og de bliver der, altså de kommer da helt sikkert til at spille med om oprykningen. Det er vel der ingen som helst tvivl om. Fordi så er de heller ikke stærkere, de hold, der er blevet fra nummer 3 til 6 i den her sæson i første division. Esbjerg med nytiltrådt cheftræner, tysk træner. Det bliver selvfølgelig en faktor, det må vi da gå ud fra, hvor det har været allerede i den her sæson. Men ellers så bliver det da Lyngby og Horsens, det tror jeg da bestemt. Her er det Vejle med Lukas Jensen. Skidt bold fra ham. Men han har haft masser af plads at gøre med. Kasper Jørgensen er alene med det. Over i venstre forsvarsside her med Kolde, der er i gennembrud. Ja, det er stærkt at hælde til. Han er meget mere vågen end Christian Jakobsen. Og det der med at være lille og vågen, ikke? Ja, det er noget med, at det er bedre med stor og dårlig. Nu er det Thor Svend Krone. De slipper ikke godt nok af med den Lyngby, når de har mulighederne. Nej. Godt fra den anden vej. Svend Krone, der så gerne vil spille Superliga, så skifter han fra Silkeborg til Lyngby. Ja, det var et quick fix. Fofana. Han skulle da bare sparket. Nu har han overvejet det så meget. Nå, afsted med Varming. Afleverer til Hebo. Det er fornuftigt, for Hebo har masser af plads at løbe på og sætte trykket centralt. Jakobsen. Der er løb på forreste stolpe, og det er uheldigt for Christian Jakobsen. Med et Vejle målspark. Jensen, han har boldret sig i dag. Ja, se også den plads, han har at gøre. Ja, men han har gjort meget for lige at sende et signal om, at det er ja, altså stadigvæk. Starter så vanligvis på bænken for Vejle. Han fik jo relativt tidligt Superliga-gennembrud, eller ret tidligt i Viborg som teenager.
Ja, men det er nemlig også det. Altså på en måde ville man jo have troet, at han ville være noget længere nu. Nu er der også en tur omkring Vendsyssel. Det hedder Viborg OB på Vendsyssel. Her er det Fagir. Fagir er ved at drible sig fri til afslutningen. Fagir tager sparket. Ja. Stop nu! Han havde en afslutning, der var længe undervejs. Han skulle lige tage det træk, der gjorde ham fri. Og han vidste godt, at han ville ind og afslutte. Ja, det er en listig afslutning. Jeg tror, det er svært at se for Frederik Skram. Der har vi lige præcis Steffen Øjer. De her tilskuere, de vil gerne se ham score også, Fagir, ikke? Jo, det er virkelig helt, helt sikkert. Altså, der er stor opbakning omkring ham. Jeg ved ikke meget, han har spillet for tilskuere. Fik sin debut i juni 2020. Men han er ikke så tosset, når han 37, før han er. Han ligger herfra. Davidsen, han var der, Fagir, men det var Frederik Skram også, så han har den fordel, han må tage med hende. Fagir, det er jo ikke fordi, at det er en kanon hård afslutning, men det er sådan drejet rundt om Kevin Tjempe, og jeg tror simpelthen ikke, Frederik Skram kan se den. Fartet her af Kasper Jørgensen, Kornvig. Men han giver dig flere argumenter for at holde fast i, at det har været en dårlig kamp indtil videre. Tak til kampen mellem Midtjylland og AGF, og også med masser af indstillinger til vores studie i Brøndby. Og Brøndby har matchbolden, hvis de formår at tage sejren mod FC Nordsjælland, og så er Brøndby danske mester. Og det er næsten lige så lang tid siden, at Brøndby har været dansk mester, som det er, at Vejle har overlevet Superligaen. Det var 99 af Vejle seneste overlevede. 5 nedrykninger siden da. Skidt af forfærd. Lige i fødderne på Kostrup, der tager sparket. Og Kolinger selvfølgelig kommer ind og glider nogle meter på tværs. Ham kan man kun holde af, Kolinger. Ja, det er nemlig bare sådan en forsvarsspiller med stort F. Alle Vejle-spillere er tilbage i feltet for at forsvare på det her Lyngby-Jørgenspark. Over mod Christian Jakobsen. Oj! En stor mulighed, han får derinde. Frederik Winther og gør det til 1-1. Og den fik simpelthen lov at dumpe ned, og Vejle-spillerne står nærmest paralyseret. Og udligning her med 6 minutter tilbage af første halvleg. Man kan godt forstå, at Brunst og andre Vejle-spillere går og ryster lidt på hovedet. Det burde vel ikke kunne lade sig gøre det her. Nej. Fin afskedsgave fra Frederik Winther, som spiller sin sidste kamp for Lyngby. Det er Christian Jakobsen, der vinder en luftduel på bagerste stolpe. Lovlig let over William Moore Davidsen, og så er det konsekvent sparket ind af Frederik Winther. Der skal Davidsen jo være i stand til at forhindre Gregor Jakobsen lige at hætte på tværs. Og jubel på Lyngby-bænken. 1-1. Første seniormål fra Frederik Winther. Så risiko. Kasper Jørgensen kaster sig ind i den tackling. Hetemi vil ikke lade Varming komme forbi, og det koster selvfølgelig et gult kort for Lundrim. Hetemi. Altså i de der situationer, der er Magnus Varming nærmest umuligt at stoppe. Og så lynende hurtigt.
Ja, den der takling, ja, hvis han kommer for sent på den, Kasper Jørgensen, så lige før han kan stige direkte ind i rødt kort. Så kigger de i hvert fald ekstra meget på den ude i vognen. Men der er spillet bold. Og ikke mand. Og det er Kasper Jørgensen, der har taget tilløb. Det er optimistisk, hvis han sparker på mål. Han ligner en, der prøver. Ja, virkelig. Så lad os da se, hvad han har i sig. Lige blevet 1-1. Skal det også blive 1-2? Nixon Bixen lige i bunden af muren. Jeg tror heller ikke, han vandt en billet til at prøve næste gang. Der er frispark til Lyngby. Mener du alligevel? Det mener, tror jeg også, Sven Krohn, han mente, at han gik sådan underligt tilbage, hvorfor han skræmmer sig. Jamen sådan en aflevering, der ligger til 15 meter fra den, den skulle være havnet af sted. Det er ikke godt nok. Så må de koncentrere sig om at forsvare Lind, det er i hvert fald Vejle på bolden. Susa, som jo trives med publikum rundt om banen, har ikke fortryllet hjemme publikummet endnu i dag. Ser man gør det her fra Ekstrand, der tager han ikke så mange chancer, spiller langt. Så er Fagir. Den når han ikke at få kontrol over. De lader varmen, der får den skubbet videre til Kostrup. Mod Christian Jakobsen lige på kanten af offside. Jakobsen ned ind i feltet, kan afslutte her. Lige på Brunst. Åh, oh, er der ikke straffespark? Jo, det er så godt dømt, det der, Morten Krog. Det er så godt dømt. Kolinger, der satte sig alt i forsøget på at afværge Christian Jakobsens afslutning. Og det lykkes han ikke med, kroatiske Kolinger. Nej, han lykkes slet ikke. Det er virkelig hårdt frispark, han får lavet. Der, der. Ja, ja. Den det kan overhovedet ikke diskuteres. Nej. Det, men indimellem ser man bare, at den slags sådan, bliver glemt i virvaret omkring, at det var en friløber, og der var en afslutning. Nå ja, for 500 siden, der er Olympi bagved med 1-0. Ja, jeg ved ikke, om de lige skal vende med at tage straffespark, for han får med strakt ben, trods rimelig solidt på Christian Jakobsen, så det vil også... Det røde kort, de kigger efter derude, om den skal være. Altså, han giver gul i første omgang, fordi... okay. Han giver gul, fordi at der ikke må være dobbeltstraf, når en spiller går efter bolden. Og det gjorde han jo, Kolinger. Men nu tjekker vi lige for offside også i opspillet. Jeg troede, det var et rødt kort, de ville tjekke efter. Det kan de jo nå endnu, rent faktisk. Men det er længere op på banen. Det er jo Warming, der vinder sin duel. Så er det Kostrup, der stikker den afsted. Bolden afsted til Christian Greco Jakobsen. Og det er nok den situation, eller det er den situation, hvor der eventuelt kan være offside. Lad os se den her. Det er den der bold. Det er ikke den vinkel, der bliver beviset for folkene ude i vognen, men de tager alle tilgængelige. Den er knivskarp. Og det ligner, at de holder fast, og at Mathias Hebo kan lægge bolden til rette. Mathias Hebo fra Lyngby topscorer i den her sæson. 6 mål indtil videre. Det kan blive 7 lige om lidt mod Brunst. Og en lille statistik at gå efter.
har scoret på det ene straffespark, han har sparket i den her sæson. Brunst, han har reddet 0-4. Og den der redder han heller ikke, Brunst. Lyngby foran 2-1, og de får lukket den her første halvleg rigtig godt af. Efter at de har været på hælene i store perioder. Ja, fordi det er jo sådan, som i første halvleg har forløbet, at det har været Lyngby på bagkant i det meste af tiden. Men man skal også videre stå til, når chancen byder sig, og det gjorde den altså her efter den her voldsomme takling. Vi er faktisk med dig i forhold til, at det er tæt på et rødt kort, og så er det sikkert udnyttet af Mathias Ebo. Det er sådan min definition på et sikkert spark i straffespark. Det er et, der går ind, selvom målmanden går til den rigtige side. Ja, de førte også 2-1 sidst, de var her, Lyngby. Det gjorde de. Dengang spillede et rødt kort også ind. Marcel Rømer blev udvist undervejs. Han har i øvrigt også karantæne i dag. Han er med herovre. Noterer jeg mig før kampen. Ja, Rømer har haft mange karantæne i dag. Han fik jo også rødt i den her mod Sønderjyske. Det var der meget palaver omkring. Her er der sidste fløjt i første halvleg, og ja, så er der lidt spredt piften på Vejle Stadion. En kamp, der gik fra 1-0 til Vejle, og god stemning til, at Lyngby nu går til pause foran 2-1. Højdepunkterne ser vi nærmere på om et lille øjeblik. Er det til at forstå, at I går til pausen bagud 2-1? Nej, det er helt vildt. Vi pisser væk her de sidste 5 minutter, og det er nogle personlige fejl, der gør, at de er foran her i halvlejen. Hvad skal der gøres bedre i anden halvleg? Vi skal fortsætte. Vi har haft styr på kampen, så vi skal bare lade være med de fejl her, så skal vi nok score 2 mål. Mathias Ebo, på trods af 2-1-føring til jer efter første halvleg her, har der været nok kvalitet i jeres spil ellers? Nej, ikke i forhold til at vide, hvad vi kan, synes jeg. Ikke så fint nok start, lidt skidt midt, men jeg synes, det slutter godt af, og som du siger, kom vi godt tilbage, og det var dejligt at få en 2-1 i stedet for bagud 1-0. Ja, det er altså Lyngby, som fører 2-1 her på Vejle Stadion over Vejle, selvom det har været hjemmeholdet, som har været bedst kørende. Også godt eksemplificeret ved det her mål her fra Abner Mukolli. Lukas Jensen kommer godt igennem på højre side, og altså ligger den ind til Mukolli. Men så de sidste 5 minutter af første halvleg blev det hele vendt på hovedet. Først ved det her mål af Frederik Winter, og så efterfølgende det her straffespark begået af Dennis Kollinger på Christian Greco Jacobsen, og så var det Mathias Hebo, anføreren, som altså skulle tage sig af det og bragte foran Lyngby. De to hold er så småt kommet på banen her i Vejle. Lyngby fører 2-1, og anden halvleg skal i gang om et øjeblik. Der er lidt længere tid til, vi skal i gang i Herning i kampen mellem Midtjylland og AGF. Kickoff 17-0, men allerede optakt til opgøret lige nu, hvor Mette Cornelius, Lars Jacobsen og Flemming Poulsen snakker. Og det er helt sikkert begavet. Han tænker sikkert også begavet tanker her. Kajt Falk, anden halvleg lige om lidt. Vejle har byttet. Jamka ind i stedet for Fofana. Lad os bare høre fra netop Vejles bænk. Jonas Endal, størstedelen af første halvleg var I det bedste hold. Kommer I til at bede om mere af det samme, eller er der små taktiske justeringer her i anden halvleg? Ja, men vi skal være lidt kompaktere, men jeg synes, vi er gode med bollen, og vi skaber lidt målchancer. Men sen gør vi også nogle fejl, dødboller igen, som vi har haft problemer med lang tid. Så gör vi ett skifte här nu för Fofana som han har inte spelat på riktigt lång tid, så han får Jamga komma in och spela sangen. Tack. Tack. Så ordene fra Sandal, der har sin sidste kamp som assistenten, så får han jo en ny rolle i klubben, så han var ikke en af dem, der fik blomster her før kampen. Går op i Kryers position som teknisk chef. Som vi kan se, Kevin Jamga går ind som højre bak, og så Thomas Gundelund med nummer 14, central midt. Og lad os også bare høre fra førerholdet Lyngby. Kai Falk, hvad har din besked været til spillerne i pausen? Og mere energi, sæt presset bedre, der var noget taktisk i det, og så fortsæt med at lave de omstillinger, som vi har haft succes med i første halvleg. Bliv skarpere på bolden. Tak. Ja, det kan jo også være en smule misvisende, resultatet 1-2, fordi Vejle var i større dele end Lyngby det bedste hold i første halvleg. Jeg kan godt forstå, at han vil forbedre flere facetter, Kai Falk. Farlig bold fra Tjempe. Det gik. Ja, Kai Falk står og efterlyser Magnus Korsbrug. Hvor er du henne? Hallo? Hvor er han? Nu må Krone klare det selv. Kornvig, og der Korsbrug. Evo, der scorede til 1-2. På straffespark.
er det skidt, det der Tellefsen. Så det går lidt frispark. Så skal han jo kunne kontrollere sin bold. Ved du, hvordan han fik lov at få 10'eren, da han kom til Lyngby? Tellefsen? Ja, 10'eren. Nej, fortæl. Jamen, han sagde, at den ville han gerne have, for den var ledig. Så sagde Mikkel Beckermann til ham, så skal du kunne appelsintrækket. Det er altså at kunne løfte en appelsin fra foden, og så gribe den op på nakken. Og det lykkedes han med i første forsøg. Så gjorde han sig fortjent til at spille med nummer 10 på ryggen. Ja, det er stærkt. Havde Mikkel Beckermann den i sin tid i Lyngby? Det kan jeg ikke huske. Det kan han jo godt have haft. Spillede han da ikke samtidig med OB? Jo, det kan selvfølgelig godt være. Hvad OB ikke var bedre med appelsinen. Ja. Det er to hold, hvor der er masser af spørgsmålstegn om, hvordan næste sæson ser ud. Og der er så kæmpe udskiftning i trænerstaben hos Vejle, og også ny mand som teknisk chef. Der skal ny cheftræner til. Og hvad sker der på spillersiden? Der bliver delt nogle blomster ud af til spillere, som formentlig er væk. Holdets normale anfører Jakob Schoop. Er med på bænken i dag. Kommer vel i aktion på et eller andet tidspunkt. Har kontraktudløb. Det er simpelthen en mærkelig aflevering. Ja, Hitimi, som vi har rost i store dele af første halvleg. Det der, det var håbløst. God tur i Jamka til gengæld. Masser af fysik, masser af fart. Han sted med Lukas Jensen. Der giver prøver at finde den rigtige position. Fra en vanvittig aflevering nede på egen banehalvdel til en veludført kontraangreb. Vejle på 2-2, 4 minutter ind i anden halvleg. To fornemme oplæg af Lukas Jensen, og det er altså et rigtig forbart mål. Hvis der sidder udenlandske klubber og kigger på, hvad I fagier, og det gør der Tommy Møller Nielsen på Manchester United der på stadion, så er det sådan et mål, man gerne vil se. Og der, jeg kigger lige over på Magnus Warming, da Fagir scorer. Han stod altså med hænderne op over hovedet, fordi han får jo en kæmpe stor chance sekunder inden Fagir han scorer. I første omgang tager vi Vejleangrebet. Ja, men han gør det godt, Fagir, fordi han korrigerer hele tiden sit løb, og så ved Kevin Tjempe ikke, hvor han er, og så er det timing jo helt fantastisk. Det er virkelig, virkelig et flot mål i international klasse af Vahid Fagir. Ja, det kan han også godt bruge, Galka. Ja, afslutningsfesten bliver der også. Det er sjovere, hvis man lykkes med at vinde over Lyngby. Nu skal Susa lade være og gøre noget, der tidligere har været hans svaghed. Han er lige ved at sparke ud af sådan helhjertet. Jeg tror, han når at fortryde det i sin aktion, så det ikke bliver sådan voldsomt. Jeg tror, at Morten Krogh er klar til at give ham nogle alvorsord. Så kan han få nogen af William Moore Davidsen. Ja, men jeg tror, han ikke håndterer den her situation særlig godt, Allan Sousa. Fordi når man godt ved, at man har jogget i spinaten, så skal man måske bare gå til side. Han vælger at råbe tilbage til Morten Krogh. Ja, det har jo nemlig lige præcis tidligere været hans problem, at han ikke kunne tåle sit temperament. Hvis de skal diskutere meget mere, så bliver det gul kort. Ja, ja, det, sådan må det være, hvis han ikke kan forstå det. Prøv at se, hvad der sker her. Irriteret over den takling, Sven Krone kommer med. Og så er der det der chat. Og han når ikke at gøre det sådan helhjertet. Det skal han være glad for. Så er han på banen endnu. Han har røget ud i de røde kort, men han har fået stadig for mange gule. Ja, jeg skulle lige til at sige, så er han altså heller ikke en større enkel. 11 gule kort. Hvis han kunne drible hele kampen, Magnus Warming, så ville det være en gave for ham. Men fodbold handler mere end det.
Nyt gul kort til Vejle. Jamka har bremset den her omstilling. Ja, på et tidspunkt, der skal vi se den der chance, som Warming får, da Hetemi er helt umotiveret, spiller en bold tilbage i banen, fordi det sker jo altså 10 sekunder før. Ja, her kommer den, tak for det. For det er jo ikke ret godt af Warming. Okay, han bliver selvfølgelig nok temmelig overrasket, men det her, det er jo simpelthen en direkte forlængelse af den der mulighed, som han får, fordi han slet ikke er i stand til at kontrollere den bold, som Hetemi smider hen på fødderne af ham. Temi begår frispark på Kostrup. Vejle får lov at spille videre. Mokolli har kæmpet tæt på sig. Og det er en Frederik Winther, hvor han skal være. Galka kan lidt endnu. Der. Fischer, der er frispark. Victor Torp skal på banen om lidt for Lyngby. Spiller der oftest i startopstillingen. Ja, Lukas Jensen har haft en god kamp på højre siden. Det har han helt bestemt. Kæmpebrudstærk, meget direkte i sit spil for os. Det ene skulderklap efter den. Det er en tusager Ahmed Mokolli. Et godt aftryk at levere i sæsonens sidste kamp. Kamp, der har putt på 4 mål indtil videre, 2 til hver. Suser med hjørnespark. Ligger i et godt område, hvor Schempe får hættet væk. Hetemi. Svær bold at kontrollere. Mokolli ind i feltet igen. Og så Suser. Smart til Fagir. Og knaldhårdt er Fagir lige under mål. Der er uselvisk af Suser. Og Fagir, der har næse for mere end det ene mål, han allerede har lavet. Og der har vi Manchester United scouten Tommy Møller Nielsen, som ender som mandsopdækket Kamaldin Sulemane de seneste uger. Han er tæt på afslutningen for Vahid Fagir. Torbin i stedet for Tillefsen. Og det lignede en til en. Hebo kiggede lige spørgende på ham. Ja, det skal også Mathias Hebo have forestillet sig, at han selv skulle ned og spille den kontrollerende midtbane. Torp har jo sædvanligvis ligget noget længere fremme, ofte i en position som en form for falsk nier. Torp fik blomster i Lyngbys seneste kamp, da de mødte OB hjemme. Ja, han har gjort det godt, Victor Torp, men er han klar til FC Midtjylland? Ja, det er jo et stort skridt. Vi mærker Jamka. Han er kommet godt ind i kampen. Det her er det mindre godt af ham. Kostrup i farven på Brunst. Vinter heldig. Det ender med at se godt ud, ikke? Det gjorde det nemlig. Det gjorde det der også. En lækre detalje her. Lundt Remi Hetemi. Han er oppe på snart en håndfuld frispark, Kornvi. Uanset hvor hårdt det der var, så var det ved at være tid. Ja, men når man kigger ned over Vejles holdopstilling, så kan man godt tro, at det er Lutter udlændinge. Men altså bag Hetemi og Fagir og Mokolli, der gemmer sig altså tre spillere, som er fra Vejles egen ungdomsafdeling. Thomas Gunnelund er også. Altså Tobias Mølgaard. Greve også på siden af ham. Ja, han har ikke spillet meget. Greve, det er altså en god bold, det der. Lukas Jensen, skal der være et assist mere i ham? Det kan der godt være, hvis han rammer den her godt Hetemi. Det er en svær bold. Han er på vej ud på tribunen. Også meget fokuseret på at skulle ramme den med højre. Hetemi. Han vandt ellers den kanal, hvor der ikke var Lyngby-spillere.
Lukas Jensen. Nej, for det projekt, som Vejle også gerne vil styrke, forstærke fremadrettet med, at der er kortere fra akademi til første hold, så ser det jo fint nok ud lige nu, at de har fire af deres egne på banen. Vi skal også have de næste op. Og det skal en ny cheftræner være med til at gennemføre. Og det så bliver en med dansk eller international CV, finder vi ud af. Vi har i hvert fald et netværk, Vejle, som ikke så mange andre danske klubber kan matche. Ja, de seneste to cheftrænere har været udlændinge af italienske, Adolfo Sormani og så rumænske Constantin Galca. Det var ikke nogen, man havde regnet med på forkant. Og det har ikke kunne regne ud, at det lige blev dem. Nej, det var umuligt. Og det er også det, jeg mener med netværk, ikke at Vejles netværk er bedre end nødvendigvis andre Superliga-klubber. De kigger bare andre steder og har andre kontakter. Ja, man har, jeg har indtryk af, at ellers er det rigtig meget på det skandinaviske marked, at sådan en typisk Superliga-klub vil kigge. OB fandt deres cheftræner i Sverige, i Häcken, Andreas Alm, som i øvrigt har været i Vejle. Det er rigtigt. Cheftræner. Uden succes. Ja, det var meget begrænset. Næst bedste række. Uden at være manden, der fik skubbet Vejle opad på første klasse. Ja, OB fandt deres i Norge. Cifuentes, der lige nu er ved at føre nordjyderne til en 7. plads. Og med liv i de europæiske drømme. Og Monique, de får den kørt hjem OB nu, de på 3-0. Og det må vi vel gå ud fra. Ja, frispark, ja. Ej, men man skal jo forstå Vejles projekt rigtigt. Altså, jeg kan jo også godt synes, at der er mange udenlandske spillere, men det er jo altså ikke udelukkende udlændinge, og det der er væsentligt for Vejle Boldklub, og som deres tilknytning til byen Vejle, er jo, at tilhængerne tager jo godt imod det. Altså, der er jo mange tilskuere til Vejles kampe i Superligaen, og havde der ikke været coronarestriktioner på, så ville Vejle Stadion have været fyldt ved forskellige lejligheder den her sæson. Altså, det er jo ikke sådan, at byen har vendt projektet i ryggen, selvom det er en moldovisk ejer. Og noget af det, der foregår i Vejle, foregår meget langt væk fra træningsbanerne ude i VB-parken. Og nu kigger vi så også op på Mølgaard og Mads Greve før, som er danske spillere, der har spillet størstedelen af kampene og sidder ude med skader nu. Sjo, anføreren, har også været skadet i en måned nu og kan måske få comeback. Lukas Engel, som de hentede i Fremad Amager. Hun passer nu på, Tjempe. Ja, det kan godt blive til noget for Vejle, det her. Sousa får den ikke forbi Frederik Skram. Der taklede godt igennem der, Svend Krone. Torp mister den, men også frispark begået af Davidsen. En time spillet, og 2-2. Men der er stadig masser af muligheder for at få scoret, og indtil videre gavmilde forsvar. Ja, så er det to hold, der sådan spiller der ud af. Ud fra den betragtning, at man jo ikke har noget at tabe. Davidsen, der er du næsten heldig. Næsten dygtig. Krone får tid til indlægget. Den ligger godt, og hovedstød lige på Brunst. Han er også af Kostrup. Har han tid til at tage ned? Ja, det er da lige før Krolinger med nummer 22 kigger sig, vender sig og kigger på Breitner og Kovacic.
Hvordan kunne der være så meget plads bag ved mig? Og sat sig godt igennem her. Ebo, og så afsted med Christian Jakobsen. Warming. Stadig i Warming skal jeg godt ind foran Kohlinger. Warming. Og der får han sat. Han tager ind Kohlinger og jubler. Ja, vi så jo hans hans takling på det, der blev straffespark til Lyngby. Den så vi igen i pausen, og han er altså meget heldig, at han spiller videre. Jeg synes, det var en grov takling på Christian Jakobsen. Det udløser også et straffespark, men efter min mening burde det også have udløst et rødt kort. Torp indskiftede Victor Torp. Med hjørnesparket løfter den over mod Schempe. Han er fri til at hætte. Han får ikke fart i det, og Brunst vil gerne sætte det hurtigt i gang. Smukt af Sousa afsted med Fekir. Ja, der er mange løbespillere den vej, han gerne vil, Fekir. Man får da vist her i anden halvleg, han er fit. Han er målnæse. Han er klar til U21 EM. Offside. Der er et par skift undervejs hos Vejle. Kommer noget rutine på banen. Pierre Bengtsson ind på venstre bakken i stedet for Davidsen. Han ikke er rutineret, så kommer Schober også ind i stedet for Gundelund på midtbanen. Skidt af Hitimi. Ej, det har så været lys og skygge for Hitimi, ikke? Det ene øjeblik laver han noget, der er helt genialt. Men så har han altså også lavet et par alvorlige brødler, der kunne være blevet mere kostbare, end det blev. Kornvi. Så er Krone med i højre siden. Der er masser af lykke folk i feltet. Krone skal lige huske bolden. Ellers er finten ligegyldig. Går godt fast nu, fordi Lyngby går klar til en tredobbelt indskiftning. Forsgaard, Gammelby og Kasper Winther. Der står Dani på ryggen af Kasper Winther, men han skal vise lidt mere, før vi omtaler ham som sådan. Enig. Kan vi prøve at vise armen igen? Det er ikke også galt de første dage, eller ej? Jo. De flagrer. Der skal passe på. Har også et gult kort. Det kan godt være, at han er en af dem, der forlader banen om lidt. Nu tager vi lige Vejles to skift først. Nu kommer Davidsen ud og Bengtsson ind. Davidsen giver bindet videre til Sjo, som oftest bærer det. Jakobsen fra Gammelby. Krone med Forsgaard. Og så Krone lige også. Med Kasper Winther. Det har han så ikke opdaget endnu. Det er virkelig hurtigt. Og så må han gå ud over på den anden side. Det er i hvert fald den linje, han er tættest på. Forsgaard her, der netop har forlænget. Det gjorde han inden sidste hjemmekamp. Forventer ind til sin 6. kamp på indskiftet i alle 6. Men jeg er også mulig debutant med på bænken. Det er sig, som Kajt Ball gerne vil i debut til i dag. Nu vil vi se, hvad kampen tillader. Det er en god bold i dybden. Frederik Winther skal have fart i benene, hvor Lukas Jensen er afsted.
Det er set udmærket ud for Frederik Winther i dag, ikke på grund af målet, men jeg synes i høj grad, ham en kæmpe har stået distancen defensivt. Og taklede Rundkrog overvejet lige frisparket. Gav det ikke. Det bliver bremset af Kjempe. Vi er halvvejs i anden halvleg. Hans videre har budt på en enkelt scoring af ham her. Var helt for gear. Hvad så med en fyr som Pierre Bengtsson? Skal han nu hjem til FC København? Han har kontrakt til 2022 med FC København. Og har jo en løn, som jeg tror ikke så mange andre Superliga-klubber har lyst til at matche. Så der er nogle overvejelser, der skal gøres. Det er jo ikke fordi, at FC Københavns trup skriger på endnu en venstre bak. Men det gør også... de næppe. Nu har de jo også fundet deres egen. Præcis. Victor Christiansen, som jo også er blevet udtaget til U21-landsholdet. Det er rigeligt med Vesterbak til FC København. Der er også Oviedo og Bøjlesen, der kan spille derude. Så det er ikke sikkert, det der Bengtssons fremtid ligger. Warming. Altså godt træk. Warming tørrer dem fuldstændig, og så bliver det for meget. Nogle gange skal man jo også stille sig tilfreds med at drible den første, og så få afleveret. Ja, men hans udfordring er da helt bestemt hans slutprodukt. Eller mangel på samme. Det første er jo lækkert lavet, men så ryger han i en blindgyde. Det stiger bare på ham, Polinger. Den mand, der er inde i kampen. Jeg tror, at OB vinder i Haderslev. 4-0 før de. Og så får de også gjort sådan, at i de her 10 kampe, der er spillet i kvalifikationsspillet, at det er det hold, der har hentet flest point. OB. Og de to hold, der har hentet færrest, og det vil være Lyngby og Horsens. Og sådan giver tingene jo meget god mening. Så giver det mening alligevel. Ja. Altså, det er jo en corona-foranstaltning med de her 5-5 indskiftningsmuligheder. Horsens får Vejle så klar med de to næste. Jeg synes stadigvæk, det giver kampene sådan et sommerkampspræg. Altså, det er jo det, der også er forskellen på venskabskampe og turneringskampe i landsholdssammenhæng. Og i venskabskampe, der må man indskifte 6. Fordi nu er vi lige om lidt, så er vi ude i en situation, hvor halvdelen af markspillerne er skiftet ud tæt på. Mukolli bliver taget ud. Det var manden, der scorede kampens første mål. Efter han før kampen blev givet blomster for at have rundet kamp 100. Så er der altså Ivan Repiak, der kommer ind og får debut. Og også Onuga. I stedet for Lukas Jensen, der har spillet en rigtig god kamp, Lukas Jensen. Dobbelt op på oplæg fra ham. Ja, det vi så lige der, det var kampens smukkeste detalje. Oplæg fra Lukas Jensen, og så måler sig gear. Kostrup får den godt med sig. Kommer på kanten af feltet, sparker. Okay, træf. Og de mange indskiftninger er jo også et udtryk for kampens ringe betydning. Lyngby gav jo debut til 16-årige Lauke Sandgrav i den seneste kamp. Han havde næppe fået debut, hvis ikke Lyngbys skæbne havde været afklaret. Så sådan bruger klubberne jo også de her afsluttende kampe, når der ikke står noget på spil.
Rebjerg havde vi heller ikke set, hvis det havde galt liv eller død i dag. Nej, jeg skal lige korrigere mig selv, fordi han var med mod Brabrand tilbage i den tredje runde i november i pokalturneringen, så det er hans Superliga-debut, indskiftet Rebjerg, 19-årig russer. Det tror jeg ikke på! Det behøver du heller ikke, han når det, Brunst. Jamen, det har været en kamp med mange koks, altså. Ja, det har det jo, det har det jo. Der er noget løb på her for Unuka, der timer det rigtig godt. Jeg skal lige hente den ud på siden af feltet. Bagir. Må lægge af til Sjo. Med Timi. Bengtsson. Han ligger skidt, Bengtsson og Unuka. Han var sur over, at den ikke engang kom i nærheden af ham. Han kan også godt virke som en rasende ung mand, German Unuka. Han er ikke tilfreds med ret meget af det, der foregår omkring ham. Han har også været et stykke til spilletiden for ham. Han har alligevel sat sit aftryk, så delt sidde i Horsenskampen. Og han lavede hat-trick. Torp har fire Lyngby-holdkammerater med sig i det her angreb. Vælger at gå venstre siden med Gammelby. Hebo forlænger om at tage beslutningen om det. Sparker alligevel. Det er den rettet af og får en smule fare. Jeg kan da næsten ikke passe, at den her kamp skal ind 2-2. Der er chancer på stand. Det slet ikke. Ja, her har vi den der. Du ved godt, hvad man aldrig må gøre med en tilbagelægning. Også. Jeg afleverer den sådan, så den risikerer at gå i mål. Det er nemlig det, man ikke må. Det er fuldstændig rigtigt. Nej, I var lidt tæt på at gå ind. Stakkes Rebjerg, så er blevet noteret som selvmålsskytte. Så har den stået og blinket resten af hans liv. Kigger vi lige på en hånd her. Noteret godt, at bolden ramte lår knæ, men måske også, at der var en hånd involveret i afslutningen på Hebo. Det er ikke noget, der betyder straffespark i stedet for, altså det hjørnespark, som vi også regnede med, at vi skulle have i første omgang for Victor Torp. Her er Bjerg hætter væk. Øj, hvor er det godt slået. Ja, Torp får den ind foran, og Kolinger er, hvor han skal være. Er det Kostrup, der er? Ja, det var Kostrup, der i bare tager den der bold allerede første gang. Og så er den bare trukket hele vejen over til Victor Torp. Ja, Torp, der jo ejede FC Midtjylland, de kan blive mester senere i dag. Lyngby har også en spiller, der ejede Brøndby i Gammelby. De kan også blive mester senere i dag. Altså kl. 17, der er kick-off i kampen i mesterskabsspillet. Torp med et hjørnspark, der ikke får så meget luft. Kasper Winter. Baglæns til Frederik Skram. Stærkt af Forsgaard. Vinder sin duel. Med Bengtsson. Kasper Winter. Så er der Europa League finale imellem Villarreal og Manchester United. Et par timers optakt. På 6'eren og på Discovery Plus. Det skal nok blive en god finale. Villarreal har bidt godt fra sig gennem hele sæsonen. Der er ikke nogen, der har besejret dem endnu. Det er så op til Manchester United at gøre det i finalen. Et United-hold, der trods alt må stå med favoritværdigheden. Det er Lyngby, der vinder den her. Jeg ved ikke, om de har haft
tilsvunget sig et overtag. Evo på bolden. Til Torf. Han er kommet på banen i anden halvleg og har været med til at hjælpe Lykke bedre ind i kampen. Har været en del på bolden. Evo igen. Det er skidt løfter ham. Og den ender ud af banen. Også se to utilfredse cheftræner nede i de tekniske felter. Carl Falk nok med, hvordan Evo afviklede den her. Men også Galka. I forhold til, at Vejle er kommet noget langt tilbage på banen. En kamp, han gerne vil vinde. Kasper Winther. Stadig Winther i to med Warming. Ja, lige nu tror jeg, at Galka er mere beskæftiget med, at, hvordan han undgår at tabe den. Lyngby med overtage Kohlinger. Når han nu ikke bliver udvist i første halvleg, så er han blevet en strålende anden halvleg. Han kommer imellem for meget. Det gør han simpelthen bare. Det var en rigtig great. De skrev permanent kontrakt med det samme. Kovacic lejede de jo kun. Kommer fra samme klub, Kohling og Kovacic. Lokomotiv og Zagreb. Schempe. Masser af glas ud til Torp. God aflevering fra Schempe. Og så er der far på færre igen foran Vejlefeltet denne gang. Kovacic. Der sparker væk. Det var så den forkerte kroat. Nå, jamen det er jo også sådan, som Vejle opererer, ikke? Altså, de havde jo hentet Alexander Milosevic, tror jeg, han hed, den tidligere svenske landsholdsspiller, og ham, der var jo ikke den fantastiske ting, Vejle-folkene ikke kunne fortælle os om ham. Men han faldt jo fuldstændig igennem, og så er det bare videre. Spillede slet ikke godt i efteråret. Så ind med Kohlinger og Kovacic, det har været meget bedre. Kost går for hovedet på, men det bliver ikke farligt. Og så spiller finske Ojala også indimellem, og tilpas meget til, han er blevet udtaget til det finske landshold til EM. Ja, det kan han takke sin tid i Vejle for. Fordi inden han kom til Vejle, der var han ikke i spil. Rebiak. En gul til Hebo. Og jeg forestiller mig, at Hebo føler, at Rebiak kastede sig ind i den her. Ja, det kan jeg da godt forstå, at han føler. Eller føler. Vi kan se her. Der er ikke frispark. Nej, der er overhovedet ikke frispark. For frispark til nogen, så er det da Hebo. Men okay, Morten Kåre må vurdere, at Hebo skubber rigtig andre. Det gjorde han ikke faktisk ikke. Det er dommerens lod, han skal træffe beslutningen med det samme. Så kan vi stå her og kloge os bagefter. Ja. Men herren i slow. Frederik Stram her, han har spillet VM-slutrunde. Eller ikke spillet. Sidde på bænken for Island. Som tredje målmand ved VM-slutrunden i Rusland. Indlæg fra Bengtsson. Det er det andet dårlige indlæg af Bengtsson, siden han er kommet på banen. Og der plejer nu ellers nok at være rimelig med kvalitet fra svenskeren. Ja, det er jo det, der er Pierre Bengtssons varemærke. Snarere end det er det solide defensive spil. Altså, det er i høj grad offensivt, han har sine kvaliteter. Kan jo godt Lyngby det fremragende spil op gennem banen her. Jens Martin Gammelby ned mod Kohlinger. Og den aflevering manglede så. Ja. Resten igen dernede. Carl Falkgaard ikke blev gjort færdig, for det er så flot, ja. Det der sker op omkring midterlinjen. Ved du hvad, jeg tror, han er rasende over? At ja. Det er Kasper Winther og Magnus Warming, de løber præcis det samme sted hen. At ja, de ikke udnytter det faktum, at Lyngby faktisk er 3-2 ved at lave et krydsløb. Så på den måde forvirrer Vejles forsvar. Gammelby igen. Warming. Hebo. Og det er en slatten afslutning. Ja, lige nu med vel Hebo for meget på egen hånd. Enten med at slå den gyldne aflevering, eller også den lave sejrsmålet. Vi taler lidt om folk, der er udtaget til EM-slutrunder. Der er jo et par landskampe før det. Danmark møder både Tyskland og Bosnien som optakt til EM-slutrunden. Det kan man naturligvis fange på vores kanaler.
Kanal 5 eller på Discovery Plus. Og der er også masser af andre venskabskampe på programmet. Jeg ved da for eksempel, at jeg skal kommentere Belgiens kampe. Kan man se, hvordan de gør det. Danmarks kommende EM-modstander. Godt lavet her. Fagir kommer hele vejen ind i feltet. Vil de trække stadig Fagir? Ah, det kunne være blevet magisk, men han fik ikke gjort det færdigt. Var et Fagir, som har spillet en rigtig god anden halvleg. Nu er det Lyngby. Håstrup skidt berøring, får den alligevel sendt videre. Men Vejle kommer stille og roligt på plads. Er der ikke noget som et dårligt træk, 3 meter den forkerte vej i banen, der kan få modstanderholdet til at komme på den rigtige side af bolden. Ej, det er skidt. Ja, det har været en charmerende kamp, ja, men, det har også været en kamp med bunkevis af fejl, som man normalt ikke ville se på Superliga-niveau. Så jeg står der også med en fornemmelse af, at det ikke er tilfældigt, at Lyngby rykker ud af et Vejle. Trods alt er placeret i bunden. Det er en god tur fra Gier tager her. Er der hånd på fra? Han sparker faktisk op på hånden af Lyngby-forsvar, at den er foran kroppen. Og vi er også videre. Det er godt bandespil igen. Lyngby, Gammelby, der kommer afsted på Jørgen Spark. Han scorede jo for Lyngby i Vejle, Gammelby, i det omvendte opgør. Ja, der var Lyngby lige blevet reduceret til 10 mand, og så kom de foran med 2-1. Folkene at teste positionen omkring Brunst, og der er også for meget kamp om positionerne. Og der er også den omkring bolden kommer ikke forbi Kolinger. Sousa til Rebiak. Sousa igen, Kostrup. Er hurtig i tilbageløbet, og det er derfor, han er en del af defensiven i den opstilling, Lyngby laver på Jørgens Park Kostrup, fordi han har noget fart den anden vej. Lukas Jensen er blevet kåret til man of match. Det kan vi vel godt tilslutte os. Okay, Jack. Han havde i hvert fald gjort, hvad han kunne for at nå den. Han ser ikke ret gammel ud, vel? Det er han jo heller ikke. Nej. Han er ældre end Fagir. 19 år, Rip Jack. Spiller 20 til efteråret. Sådan er det med den der 19. De fylder 20 på et eller andet tidspunkt. Eller side. Her er Rebjerg, der prøver at finde Unuga. Han har været mere frustreret end glad i den tid, han har været på banen, Unuga. Og ligesom så mange andre spillere er blevet sendt ind her i anden halvleg. Nede på Lyngbys bænk har Kasper Inghardt sat sig til rette. Han har også kontraktudløb og båret anførerbindet i løbet af sæsonen. Det er jo også et spørgsmålstegn omkring ham. Kostrup til Varming. Gammelby løber på forreste stolpe. Åh, det er skidt af Brunst. Dristigt af Jakob Sjo. Dumdristigt næsten. Hvis han bare skulle løbe lige ud, Jamka, så ville han være forrygende. Men nogle gange så kommer der en spiller, han skal rundt om. God bold til Torp. Torp, der modtager den der. Det var Jørgensen, der modtog den første omgang.
Ja, det er som regel Torp, når der bliver sparket på mål. En af de mest afsluttende spillere i Superligaen. Han har også et dejligt spark her, får vi bolden fra. Og som Brunst taber og så Schoop. Vær opmærksom nu, Winter. Nu har han så også, han får da sit indkast. Ja, de giver lige Vejle-spillerne det sidste med. Der er vel en 5 minutters tid tilbage i den her Superliga-sæson for de to klubber. Vejle, der kom i mål med deres målsætning om at overleve. Det lykkes ikke for Lyngby, der til gengæld får en debutant på banen. Og Lukas Hej, der kommer ind i stedet for Kostrup. 10. akademispiller i løbet af sæsonen for Lyngby, der får debut på førsteholdet, hvis vi også regner pokalkampene med. Det gør vi jo. Det er jo også officielle kampe. Og mange af dem er jo kommet her til sidst også. Ja, der er nogle af dem, der også har været imagepleje. Og også for at gøre truppen og lidt bredere frem mod næste sæson. Ja, og give nogle opmuntringer. Kasper Winter her er også en af dem, der fik debut tidligere på året. Optakt til kampen mellem Midtjylland og AGF er i gang på Kanal 9 og Discovery Plus. Kick off om en times tid. Det er fine ting. Schempe, der sætter Kasper Winter op. Venstre siden åbnes her. Kasper Jørgensen, Hebo, der har folk i feltet. Og også prøver at finde nogle af dem. Torp på returen. Og begår et frispark, Torp. Ja, kampen er alligevel stille og rolig ved at ende 2-2. Kasper Højgaard. Ja. Altså, det var jo ikke til at vide, da der 3 minutter ind i anden halvleg stod 2-2 allerede, og det har været en meget åben kamp. Masser af muligheder. Mange af dem skabt ved nogle store personlige fejl. Lukas Hej, der ikke finder Magnus Warming. Men publikum er godt tilfredse, og det er det, de kvitterer for. Det er jo hele sæsonen som sådan. Hvor det jo altså er lykkedes Vejle og forlænger abonnementet til Superligaen. Ja, det har også været altså helt oppe i toppen undervejs for Vejle. Det seneste, de besejrede Lyngby, der var de deroppe og snus til de øverste placeringer. Jeg førte ikke Superligaen, da de vandt en udkamp i Aalborg. Det er lige før, at de i hvert fald undervejs. Ja, jeg tror, de vandt den fredag aften i Aalborg. Ja, med en kamp med 3-1. Ja, det er nogle gange en fordel at spille den første kamp i runden. Ja, det giver jo noget, men alene det. Ja. Og kunne fastfryse et billede af Vejle Boldklub på toppen af Superligaen. Den har de jo aldrig vundet. Nej, ikke mens det hedder Superliga. Nej, ellers har de 6 danske mesterskaber. Sølvmedalje 97, så vidt jeg husker, deres eneste sådan rigtige topplacering. Ja, det var i Superliga. Det var det nemlig. Så seneste mesterskab på 84. Der er du fuldstændig styr på. Her kommer Fosgaard ind og får plukket bolden fra Onuga. En kamp, hvor der er lagt 3 minutter til. Vi har spillet det første af dem, så 2 minutter tilbage. Stadig 2-2. Kasper Winter. Det er faktisk en okay situation, han er havnet i her. Kasper Winter. Stod bare kigge på Kolinger. Hebo, god bold. Han får det med sig der. Nej, offside. Kasper Jørgensen. Ved du, om Lyngby har vundet Superligaen? Det har de. Ja, rigtigt. Det var de i de tidlige 90'er, ikke? Den allerførste. 91-92. Der var faktisk også enorm spænding omkring
det mesterskab, de spillede simpelthen finale mod B903, vandt 1-0. Det er der sidste spillerunde ude på Gentofte Stadion. Torben Frank, hvor langt spiller. Det var en god sommer, han havde så. Værste er han vandt både det ene og det andet. Det var en del af de der Lyngby-drenge, der gjorde. Ja, de var lige ved til EM. Ja, de havde 5 mand i truppen, og det var også et godt hold, så det var et vanvittigt godt hold. Ja, man kan da mærke tilfredsheden i Vejle. Den kan få et hak, hvis Lyngby lykkes med at score på det her angreb. Hebo vil i hvert fald gerne. Masser af fart. Han driver det i, tager Gammelby med på tværs med den, og der er Brunst, som har en smule sæbe på handskerne i dag. Men det har været godt for Vejle at få installeret nummer 45. Det er Brunst i målet, i stedet for Grohøjsen. I den grad. Der fik de stabiliseret deres defensiv. Han debuterede jo mod Lyngby den sidste kamp i 2020, hvor de får 0-0. Og fast siden da. Og de lukkede mange mål ind, Vejle, i efteråret. Det har også været lidt mere løst her, efter de har fået sikret overlevelsen. Torp med et indlæg, som de skal forholde sig til. Jampa gjorde det godt. Sousa sparker væk. Og vi er derhenne, hvor Morten Krogh kigger på sit ur og fløjter af. De fik da en point, Lyngby, efter en stime af nederlag. Og fik lukket Superligaen af på en fin måde. Og også undervejs i kampen vist nogle af de kvaliteter, de trods alt har bibragt med i den her sæson. Jeg synes ikke, det er uvæsentligt for Lyngby lige at slutte af med en uafgjort efter 6 nederlag i træk. Altså, de har været i Superligaen i 2 sæsoner, Lyngby. Meget af det, de har lavet, har været glimrende. Noget af det har også været utilstrækkeligt. Og, jamen, man vil jo altid savne de her klubber, når de har været der. Lyngby har en stærk position i dansk fodbold, men jeg står også med fornemmelsen af, at de var et af de 2 dårligste hold i Superligaen. Det var Vejle, ikke? Og vi kommer ikke til at fejre gensyn med Jakob Ryger. Han bliver spiller igen nu i stedet for sportschef. Men Vejle Boldklub får en sæson mere i Superligaen, og som du sagde, det er mere end 20 år siden, at det sidste er sket, så det er jo en præstation i sig selv. Ja, og også bare sige, at det bliver for dyrt for Lyngby at gå et helt efterår igennem uden at vinde. Ham der, han bliver også dyrt for gear, hvis han skal sælges til sommer. Spændende at se, om han har spillet sin sidste Superliga-kamp. Han fik i hvert fald sat sit aftryk på dagens kamp med sin udligning til 2-2. Det er altså det, som kampen ender, og de øvrige resultater betyder vel også, at Vejle forbliver på den 10. plads, som de lå på inde i dag, men på behørig afstand af Lyngby, der slutter på 11. pladsen, altså under stregen. Vi lukker af for i dag. Husk, at der er stadig optakt til FC Midtjylland AGF over Kanal 9 og Discovery Plus, også med masser af kontakt til Brøndby.